Hvad for en Superman kan du bedst lide? Batman. Okay. Jeg kan bedst lide Batman. Hvad vil du være, når du bliver stor? En kæmpe tøder! Det der superhelte? Nej, men der skal også være noget sport. Skal vi også køre mountainbike? Ja, der skal være alt muligt sport. Hvad laver du, Heidi? Fodrer du ind? Ja, der skal der også være noget til de rigtige voksne. Tror du ikke heller, at de vil spille golf? Ja, det kan godt være. Eller sådan noget her. Det bliver så fedt. Det bliver så fedt. Og så endte du alligevel med at blive kongressdirektør. Yep. Er der styr på gæsterne? Tjek. Er der styr på hotellet? Tjek. Program? Tjek. Seniorprogrammet? Tjek. Festerne? Tjek. Hvor jeg glæder mig. Og det bliver bare lige om lidt. Det bliver så godt. Og jeg glæder mig.